Good move. Yeah.
Samler her på banen. Ja, den der røgmaskine, hvor blev lyden af? Thank you.
Thank you.
Yes!
Jens Ho. Lasse Bjørn har afkørt med traktoren Lille Bjørn. Hua. Turbohavari vil jeg sige umiddelbart. Ja,
godt. En af Holland. Det bliver ikke Numi, der bliver europamester. Det tror jeg godt, jeg kan sige på nuværende. Det er et fejlvægte på 42,79. Op igen. Desværre, det var
Og den skal lige...
Jeg tror ikke, vi ser ham igen. Okay.